Hej til alle jer, der nu er til med. Hvis I har set mit seneste indlæg, kan I se, at jeg skulle på ferie i Frankrig med min familie. Jeg er lige kommet hjem her i slutningen af sidste uge. Og det var en rigtig dejlig ferie. Vi startede ud i Paris, hvor vi skulle tage imod min søster, som kom med Team Rynkeby fra Rigshospitalet. Og det var en rigtig dejlig oplevelse, og derefter skulle vi have et par dage i det sydfranske. Et område, hvor vi har været 3 år i træk nu, ved en by, der hedder Strasbourg, nærheden af Nice, og så er der en masse små byer der omkring, som var rigtig hyggelige. Sidste år, da jeg kom hjem, der lavede jeg en lookbook op. Nogle af de outfits, jeg havde haft på dernede. Men da vi kun havde håndbagage med, der gad jeg ikke at slæve mit kamera med i år. Men i stedet for er jeg begyndt at gå rigtig meget på Instagram, så jeg lagde nogle outfit-billeder op på Instagram. Men sådan nogle Instagram-billeder er jo selvfølgelig ikke særlig gode til at maksimere op til et blogindlæg, så jeg tænkte, jeg ville prøve den her stil i stedet for med at filme en video, hvor Instagram-billederne vil komme op på skærmen, og så har jeg tøjet liggende her lidt ved siden af mig, som jeg kan vise jer imens og fortælle jer lidt om, hvad jeg synes om det og sådan. Så jeg tænker, at vi går i gang med det første outfit, som jeg havde på torsdag aften, da vi kom derned. Vores fly havde været en time forsinket, så vi skulle lidt skynde os op på vores hotel og klæde om og finde noget mad. Der var vi godt sultne. Og som I kan se på billedet, har jeg de her culottes på, som er sådan bleg lyserød, med sådan en blush lyserød. Den farve, som er ret populær at fremme lige nu, som jeg er rigtig glad for. De fra New Look. Engelsk mærke. Meget dejlig, sådan, selvom at der er lange ben, nogle gange kan jeg vælge at skjule mine ben lidt. Og vil gerne have noget lidt længere på. Og så synes jeg bare, at de er rigtig dejlige både til forår og sommer og sensommer, så de kan bruges i ret lang tid. Nu har de ikke lige været vasket efter at komme hjem, så de er lidt nussede, men det var i hvert fald dem, jeg havde på. Jeg tror måske stadigvæk, man kan få dem. Alt det, man stadigvæk kan få, vil jeg selvfølgelig linke til jer dernede i indlægget. De kunne også få sig nogle andre farver og sådan noget, så der er helt sikkert nogle farver tilbage nu. Så ja, dem er jeg i hvert fald glad for. Og til dem havde jeg så denne her sag på fra ASOS, som er sådan en off-the-shoulder-agtig, men stadigvæk med nogle sådan snore her, som ligger på skuldrene. Og så 3/4 ærmer. Og så noget sløjfe i og med noget flæsværk i det her Ingham-mønster, som er også ret populært og ret Parisian, synes jeg. Så den synes jeg er fin og bare super sød sammen med de lyserøde bukser. Det går super godt sammen. Jeg kan rigtig godt lide den her, fordi at hvis der er andre, der ligesom mig er en smule bredskuldrede, ikke altid kan lide at have de tynde stropper på, så synes jeg bare, at sådan en her top er rigtig god, fordi det gemmer stadigvæk noget af dine arme, og stadigvæk er den ret løs, så den er ikke for varm at have på. Og kan også bare styles med alt muligt andet, så jeg synes, den er virkelig god sådan sommersag i år, også fordi at det her mønster bare er rigtig populært. Næste dag var det fredag, og der havde vi en hel dag i Paris, fordi det først var om lørdagen, jeg skulle tage imod min søster. Der havde jeg den dag havde jeg valgt den her sag. Nu skal jeg lige have den helt ud. Nu har den lige været vasket, så den er stadigvæk lidt halvdampet eller halvvåd, eller hvad man kan sige. Men det er simpelthen bare en ikke en maxi-kjole, men den går ret langt ned. Dejlig løs stribet kjole, ret Parisian også. Med udskæring i ryggen, som stadigvæk holder den fast med den her strop heroppe. Cutouts i ærmerne, som har en sløjfe. Og så har den også et bånd, der plejer at sidde i, så man kan binde og så trække noget af den op båndet, så den sidder sådan lidt. Hvis man har lidt, man gerne vil skjule, så synes jeg, at sådan nogle her kjoler er gode. Hvis de har sådan noget bånd, og man kan trække det lidt op, så det sidder sådan lidt udover. Så ja, og den synes jeg egentlig den havde jeg på hele dagen. Både til at se noget, shoppe om aftenen, og den synes jeg også var rar på. Den er fra Warehouse,
via Next. Next er sådan en engelsk hjemmeside, de har sådan nogle butikker over England. Og noget af det, jeg rigtig godt kan lide ved Next, det er, at nogle gange så kan det være, at for eksempel den her kjole eller noget andet ikke lige er der. Men hvis I får det igen, så kan man bestille det, og så står der, at det altid kommer inden for 2 til 3 uger. Det var også tilfældet med den her, og det var lidt risky, fordi der kun var 2 uger, så vi skulle stadig der bestille den. Men fordi jeg havde prøvet at bestille en anden kjole inden, hvor det samme var tilfældet, og jeg fik den rimelig hurtigt. Jeg fik den efter en uge, så der stod op til 3 uger. Så turde jeg godt, og jeg nåede også at få den. Så det er jeg meget stor fan af Next for. Næste billede, jeg har, er fra lørdag aften. Jeg har ikke noget billede fra det outfit, jeg havde på lørdag dag, fordi det var en ret spøjsdag med mange følelser, fordi vi skulle tage imod min søster, og der skete bare en hel masse, som gjorde, at jeg ikke lige følte, at skulle tages billeder af. Men i stedet for, så tog jeg billeder af mit aftenoutfit, hvor vi skulle ud og spise for at fejre Team Rynkeby-holdet for Rigshospitalet. Jeg har ikke bukserne liggende her, som jeg har på billedet. Jeg har ikke lige kunne finde dem. Nogle gange bliver ting væk, når man kommer hjem. Men det er et par sorte culottes lignende dillehoveder, som jeg viste før fra ASOS. Det er en lidt ældre sag, men hvis jeg kan finde dem, linker jeg selvfølgelig til dem. Jeg stylede jeg med den her sag fra Mango, som er, det er noget lidt spøjsstof. Da jeg fik den, så tænkte jeg, men den er egentlig ret fin. Krasser egentlig ikke, og så har den de her søde bælleærmer, som jeg godt kan lide. Og bare fine striber, og bare ret pænt til sort bukser, eller sort nederdel, eller hvad man nu har, eller noget hvidt, eller den passer egentlig til mange ting, og jeg synes egentlig, den er rigtig sød. Så den vælger jeg at tage på der. Næste outfit, jeg har, er det første fra Sydfrankrig. Ja, denne sag, nu er den ikke lige lukket helt, men den her, det er næsten en maxikjole, men stadigvæk med lidt kig til ben. Den har knapper hele vejen ned næsten, og så har den sådan lidt åben kig ind til benene. Bare super fin, også fra Next, og det var også en af de kjoler, som ikke lige var hjemme, da jeg bestilte den, men som jeg fik 1,5 uge efter eller sådan noget. Så jeg nåede også lige at få den endnu afsted, hvilket jeg var rigtig glad for, fordi jeg synes jo, den er helt vildt Sydfrankrig-agtig, eller bare sydpå aftenkjole, og den er så fin. Den er måske alt efter, hvor man er, men hvis det nu er over 30 grader om dagen, så kan det sgu godt være, at det bliver for varmt med det her lag noget forneden, men ellers synes jeg, det er en super fin aftenkjole. Og bagpå har den lidt kig ind til ryggen, og så synes jeg super fin stof, blonde-agtig stof, og så kan jeg godt lide, at stropperne er lidt bredere, igen fordi jeg er lidt bredskuldret for oven. Og jeg stylede den med en rød taske, fordi jeg synes bare, kombien af hvid og rød er bare spot on om sommeren, især sådan i de varme lande. Så den er jeg super glad for, at jeg er sikker på at få brugt meget mere. Jeg skal til Tyrkiet nu her om nogle uger, og der tænker jeg også, at den bliver god, fordi at den er lidt lang. Så ja, den er jeg super glad for. Næste outfit, der har jeg kun nederdelen af, fordi at toppen er til vask, men som I kan se på billedet af toppen, en fin lidt, godt hvad man ikke kan se det helt, men det er sådan lidt crop top. Det ligner den bare hvid, men når man kommer tæt på, er der lidt mere så det hvide stof. Den har knapper foran, og så stropperne er sådan flæsagtige, og så har den også nogle sløjfer lidt, der hænger. Den er fra Mango, købte jeg ASOS. Hvis den er super fin og kan også styles med en masse. Jeg brugte den også meget på vores rejsedag. Vi havde nogle rejsedage, eller en rejsedag med Paris og Nice, hvor jeg sad den på til de lyserøde culottes. Hvis I kan forestille jer det, synes jeg også er rigtig sødt. Men den her dag havde jeg altså valgt at style den med nogle ganske casual denim shorts, som jeg også synes er virkelig gode her om sommeren, med noget cutouts hernede, eller noget ripped hedder det vel mere, når det er på denim eller på noget. Der er ikke så meget at sige om den, men den er fra ASOS Denim og rigtig fin. Næste outfit er også det sidste outfit, jeg lagde op på Instagram. Som var for vores sidste aften i det sydfranske. Vi var i St. Paul. Så havde jeg den her sag på, nu har jeg heller ikke lige lukket den ordentligt, men det er sådan en, det er et bindekjole-effekt.
den bliver lukket på en bestemt måde, fordi der er først en snor indeni, du skal binde, så der er en knap, du skal sætte i, og så en snor, du skal binde, eller et bånd, du skal binde, men det betyder også, at du er rimelig godt dækket, og den falder ikke lige af. Men den er rigtig dejlig, det er sådan noget lidt specielt stof, men tyndt, godt og, breathable, og med det her fine hvide mønster, eller fine hvide og blå mønster, og den er fra Topshop. Jeg tror, den er udsolgt, men måske kan jeg finde noget, der ligner. Bare i hvert fald rigtig fint at gå ud her i nogle flæser forneden også. Havde let efter sådan noget i lang tid, og da jeg endelig fandt tænkte jeg, at den må jeg have, og den synes jeg også er ret fint sådan til sydpå. Min mor døbte den faktisk Provence-kjolen. Jeg ved ikke rigtig, om jeg er helt enig, men den er i hvert fald fin, og fin sommerkjole, og fint at med sydpå, og både dags- og aftenkjole, synes jeg sagtens, man kan bruge den til alt efter, hvordan man styler den. Så ja, som I kan se på billederne, har jeg meget de samme sko på, og meget den samme taske på mange af billederne. Jeg havde faktisk taget 2 sko med, jeg havde også nogle gladiator-sandaler fra Ancient Greek, mener jeg det hedder. Men jeg endte faktisk med kun at bruge dem på den dag, vi skulle ud og tage imod min søster på cykel. Og det har jeg jo som sagt ikke noget billede af. Men jeg endte med faktisk de fleste dage at gå rundt i de her fine nogen, som også er fra Next. Jeg vil helt klart anbefale Next, hvis man er på udkig efter nogle sko eller et eller andet tøj, og man ikke har kunne finde noget på ASOS, eller hvor man nu ellers plejer at lede. Jeg synes simpelthen, det er sådan en god hjemmeside, også med det der med, at de skriver, altså du kan bestille det, selvom de ikke har det, hvis de får det igen. Det synes jeg bare er genialt. Og som I kan se nu allerede inde i, at de her er ret brugt, og så bagpå, men sko på Next er heller ikke særlig dyre. Det er lidt ASOS, alt efter hvilket mærke. Next har også nogle forskellige mærker, de har også deres eget mærke, ligesom ASOS har. Og jeg synes, det var utrolig fin farve. Ja, så dem er meget gode at gå i, og virkelig gode at gå rundt i dernede. Og den taske, jeg har på de fleste af billederne, den her dekadent sag, som jeg fik i bachelorgave, som er i den her også lidt blush, blege, pink, som jeg er utrolig glad for. Jeg synes simpelthen, det er sådan en pæn farve, og jeg bruger den Constance. Den er sådan lidt, jeg tror måske en af grundene til, at jeg godt kan lide den er også, den er lidt Chloe i sin udformning, skulle jeg sige, sin form her. Jeg synes i det hele taget, det kan den lave nogle fine tasker, som ikke er lige så dyre som mange af designer-taskerne. Jeg er super glad for dem, og som sagt, så bruger jeg den Constance. Og man kan have sådan lidt af hvert i. Man kan ikke have vildt meget i, fordi så bliver den svær at lukke, men man kan godt have mobil, et par solbriller, en pung, hvis den ikke er så stor. Man kan have lidt, som I kan se, er det ikke den største taske, men jeg synes, den er en god størrelse. Er sådan en typical crossbody. Så ja, det var det, jeg kunne vise jer af de outfits og accessories fra min ferie i Paris og Sydfrankrig. Jeg håber, I synes, at det her var en lidt sjov og anderledes måde at gøre det på. Jeg er faktisk meget inspireret af YouTube, og ser mange YouTubere, så det kan være, at der kommer lidt flere sådan nogle slags haul-videoer eller agtige videoer, sådan lidt hister her. Men ja, jeg håber, I fortsat vil følge med på bloggen. Jeg ved ikke lige, hvor meget der kommer lidt i løbet af sommeren, men jeg håber, jeg får tid til at lave lidt blogindlæg. Og ellers så må I have en fortsat god mandag. Hej hej!